Tobias og Lukas, nu har I været rundt og se faciliteterne her i FB, også klubhuset herovre på Gammel Vardevej 88. Hvordan har det været? Nej, det er jo flot at se hvor stor klubben egentlig er med faciliteter, og så få komme hit på der juniorene holder til og se også hvordan de har det. Det synes jeg er vigtigt. Mm. Lukas, du var særligt begejstret for holdbillederne. Ja, det var nogle gamle holdbilleder fra 60'erne, tror jeg, det var en mesterskab, den her massøren havde jakkesæt på. Det synes jeg, det var fedt at se. Hvad fortæller det om den her klub, hvor stor den er? Ja, nej, men selvfølgelig at se billeder fra det her min mesterskab, så får man jo virkelig, hvor stor den er, og hvor stor den er været, og sådan der. Men sådan er det er jo, hvad siger man, op til os, så vi kan få taget nogle nye billeder. Det er vel det, man føler også, at okay, det er nogle år siden det her. Det er dags for, det er tid for lidt nye spillere og nye billeder, der kommer op.